har befriet mig. Som tak får du 3 ønsker. Jo, det er skam rigtigt nok. 3 ønsker. Så ønsker jeg mig en hest. Du har nu en hest. Det har jeg da også. Du har nu 2 ønsker tilbage. Så vil jeg gerne have en hel masse penge. Værsgo. Det må jeg nok sige. Du har nu 1 ønske tilbage, så tænk dig godt om. Så vil jeg egentlig gerne have alle gebyrerne væk fra min mobiltelefon. Den klarer jeg. Sådan. Ingen gebyr. Fedt, mand.